For mig der er hjertet mit vigtigste kompas. Og når det lykkes for mig at koble mig op til mit hjerte og være i kontakt med det, så jeg kan læse det kompas, jeg har, mit indre kompas, så ved jeg også, at jeg vælger en retning, som er udstukket af mit hjerte. Og så er jeg også sikker på, at jeg ender det rigtige sted for mig. Altså, så jeg ved, at jeg ender, fordi mit hjerte er på mange måder det tætteste, jeg kan være forbundet til min sjæl og til mit højere formål. Hvis ikke jeg har fat i mit hjerte, så har jeg ikke fat i det rigtige. Fordi alternativet til at have fat i hjertet, det er hovedet, ikke også? Jo, det er jo umiddelbart alternativet, ikke? Og mange er jo styret af hovedet, altså det har jeg også været i rigtig mange år, og jeg er også i en eller anden grad stadigvæk. Ja. Ikke? Altså, det er jo svært at komme væk fra, fordi det er sådan, verden er bygget op. Sådan er verden bygget op, og sådan er, hvad skal man sige, også hele den psykologiske mekanisme bygget op, fordi kan vi ikke være med det, der er følelsesmæssigt, jamen så smutter vi op i hovedet, og så prøver vi at styre livet derfra, og så kommer kontrol ind i billedet faktisk, ikke? Og så bliver vi nødt til at prøve at kontrollere det, vi ikke ellers kunne kontrollere, ikke? Helt klart. Og så får man i virkeligheden det, og det er en anden sådan vigtig dualitet, som jeg har arbejdet meget med, så får man det, som man gerne vil have, eller det, man godt kunne tænke sig, men man får ikke nødvendigvis det, som man har behov for. Det er præcis. Ja. Og det fører aldrig derhen til, hvor man har brug for at være. Lige præcis. Nej.